nu. Ligger du i vuggen? En. 1, 2, 3, nu. Igen. Du er en akrobat. Var det det, man kalder en langbrud? Hvad er det, Mara? Ja. Hvad vil du sige? Vil du sige traktor? Hvor ligger Valdemar henne? Ligger du i vuggen? Kan du selv komme op? Det må jeg nok sige. Sådan. Okay, skal du ind og se traktor nu? Ja.